kan synes en anelse kaotisk, men sådan er Tokyo. Og alligevel så er der fuldstændig styr på det. Det her, det er Tokyo Motor Show 2019. Hvis jeg ser træt ud, så er det fordi, jeg er træt. Klokken er lidt over 12 i Danmark, og lidt over 8 herude. Og klokken er lidt over 1 i Danmark, og lidt over 8 herude. Så det her, det er natarbejde. Så alle jer, der passer gamle om natten, jeg har kæmpe respekt for jer, fordi det er med mig hårdt at komme ud af fjerne og skulle arbejde på den her tid af døgnet. Men okay, herude er det dag, og lad os komme i gang på at se, hvad japanerne har til os på Tokyo Motor Show 2019. På Suzuki-stand blev jeg selvfølgelig nødt til lige at hylde Suzuki Jimny endnu en gang, for jeg ser ved, at jeg har et meget, meget svagt punkt for den bil her. Jeg er helt vild med Jimny. Og til dem, der synes, at Jimny bliver lige maskulin nok, men så er der noget andet interessant her på Suzuki-stand, for det her, det er Hustler-konceptet. Jeg ved godt, det minder om et hudblad fra stort i 80'erne, men det her, det er jo den feminine pendant til Jimny. Og man kan godt forestille sig i Danmark, ikke? Som en erstatning for den nu hedengangende Suzuki Wagoneer, som Suzuki havde så stor succes med. Den her bil ville kunne noget. Den kom på et marked i Japan til næste år. Udover Hustler-konceptet, så har den her Hanara selvkørende bil. Det er en fremtidsvision. Den skal I forvente at se på gaden, men den kan køre begge veje. Og Hanara betyder annex på japansk. Og bilen er tænkt som et sted, hvor du kan leve dit fritidsaktivitetsliv samtidig med, at du bliver bragt fra A til B. Den kan køre begge veje og er som sagt selvkørende, men går nok lidt tid. Den her også gengæld, den er jeg ret vild med. Og selvom vi stadigvæk er tidligt i showet, så skal jeg ikke kunne sige andet, end om det her går ind og bliver min favoritbil. Det er Vaku Bow, som er en kombination af en stationcar og en hybrid. Den her lille del her bagpå, den piller af, og så har du en coupé. Look, og med den på, så er det jo det er virkelig en shooting brake med de der forsæder. Det er en plug-in hybrid, som indtil videre blot er en konceptbil, men altså, lad os se, det kunne godt være, at den ender på markedet, og så skal jeg da nok stille mig i kø. Den ser fed ud, selvom den måske minder alligevel rigeligt om Hondas kommende elektriske bil. Men som jeg altid siger, hvis du kopierer, så kopierer for de bedste. Og den kommende Honda elbil, det er en af de fedeste biler, vi kommer til at se i 2020. Den her, den må Suzuki meget, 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 meget gerne sætte i produktion, for den har vildt meget karakter. Den forsvinder. Shooting brake formatet ned i bagagerummet, og whoopsti, så er det en coupé. Den er super fed. Hos Honda er det virkelig den nye Jazz, som hedder Fit her i Japan, som er showets stjerne. Men altså, jeg synes lige godt, vi kan bruge tid på Honda Cup. Verdens mest solgte køretøj overhovedet. Jeg ved ikke, hvor mange millioner der er solgt på verdensplan. Det er vanvittigt mange. Den her lille 125 kubik knallert har sat Sydøstasien på hjul, og nu kommer den i endnu mere funky offroad varianter, som gør, at thailandske og vietnamesiske familiefædre kan komme til og fra arbejde. Her er den i den almindelige dødelige, klassiske, lidt retroagtige udgave. Men altså, Cup, det er faktisk verdens mest solgte køretøj. Det gør den lidt interessant. Nå, lad os se på den nye Jazz. Her er den så. Ny Honda Jazz, og den er populær blandt de lokale. Der er kødrand foran, men den kommer i flere forskellige versioner herover. Værd lige at tage et kig på. Men der, hvor den er rigtig genial, det er faktisk indenfor med et sæde arrangement, som er nyudviklet og meget fleksibelt. Ja. Så det er muligt at komme tæt på, fordi den her bil, den er vanvittigt populær. 7,5 millioner er solgt siden første generation kom på gaden i 2001. Så her i Asien er det en kæmpe vinder. Bilen, mens den i Danmark har haft det lidt svært, men der er oceaner af bagsædeplads, altså bagageplads. Og kabinen synes relativt funky. Så altså. Men nu ser vi, hvad der sker i Danmark. Men, godt gøre, at han har været succes, hvis han kommer til den rigtige pris. Alpine, som jo er Renaults performance-værke, har valgt
Tokyo Motor Show til at introducere denne her nye udgave af deres A110. Den hedder A110S, har fået 40 hestekræfter mere, så den nu yder 292. Og den er blevet 4 mm lavere. Det er ikke meget, men det er en lille smule lavere. Fået hårdere affjedring, hårdere anti-roll bars. Den her, den er i virkeligheden bare en endnu mere kompromisløs, hardcore udgave, den her lille bil. Forholdet vægt til kraft er faldet fra 4,3 kilo per hestekraft til nu kun 3,8 kilo per hestekraft. Det vil sige, at den nu magter 0-100 på 4,4 sekunder, og topfarten er nu 260 km i timen. Der er sådan nogle design features også, de her små mærker. Brembo bremsekaliberne, der har fået lidt større bremseskiver. Det her, det er bare køreglæde på et endnu mere ekstremt niveau. Og det kan være sjovt, man tænker, altså, hvorfor Japan? Hvorfor viser den her bil i Japan? Men det er jo fordi, Alpine, ja, som sagt, er en del af Renault. Renault har samejerskab med Nissan og Mitsubishi. Og så er Japan faktisk et ret stort sportsvognsmarked. Tænk på MX-5'eren, tænk på mange af de andre Skyline. Japanerne, de går op i køreklasse. Den her bil, den er oplagt at lancere herude. Det her er en elbil. Navnet? Ej, ja, det ved jeg ikke. Det tror jeg lige skal arbejde lidt med. Så har jeg ikke sagt for meget. Men det, der er interessant, er, at du har batteriet hernede i bunden, og så sidder den elmotor ved hvert hjul. Og det gør, at den har selvfølgelig firehjulstræk, men den også bliver enormt dynamisk og omstillingsparat i forhold til underlaget, hvis det ændrer sig. Så i forhold til batteritype, lade, hastighed, rækkevidde og den slags, så ved vi ikke så meget endnu. Så har Nissan også den her år IMK-koncept, som er en af de her typiske japanske K-bybiler. Den er også elektrisk, og jeg ved ikke helt, hvordan i forhold til at lave en struktur herude i Tokyo, for nu har jeg været rundt i byen og set, og det er svært at forestille sig, hvor den lige skal holde og lade henne. Men ideen om en elektrisk lille bybil er jo sådan set meget smart, kan man sige. Men for os europæere er det helt klart den her år, vi kommer til at skulle forholde os til i den nærmeste fremtid. Hos Mitsubishi, der gør de også amok med en ny lille K-car. Og de er sjove, de her bitte små biler, som kun har motorer på omkring 0,6-0,7 liter. Og som kan opfylde en særlig række krav her i Japan, for at de kan blive indregistreret som K-cars. Den her, den hedder så... Den hedder Super Height Concept, og den er vitterligt høj. Det er den højeste K-car, jeg har set. Men altså, de er mere specielle, end de er... De kønne. Herover til gengæld, der rykker de med et koncept, der er hyper super cool. Sådan en strandbil der, kunne man godt, ikke? Men det er et koncept, som vi næppe kommer til at se i nowhere near den her design på gaden. Men den der siger, at Mitsubishi de er så godt som døde, og i øvrigt kun laver røde kedelige biler. De kan da i hvert fald blive modbevist, når man ser, hvordan designerne tænker. Så det kan blive spændende fremover at følge Mitsubishi. Ej, vi lige slutter helt af med Mitsubishi, så den her Engelberg Tour, der er opkaldt efter en pittoresk bjerglandsby i Alperne, den er altså meget tjekket. Så kabinen her er meget digital. Det er en plug-in hybrid, konceptbil. Vel at mærke, men med en rækkevidde på 700 km på benzin og el samlet set, så er den altså ikke dum, når man kan se her. Elmotor bagpå, så derfor så får du helt flad bund. De der funky sidespejle selvfølgelig, fordi det har Audi sagt, det er det nye, så synes alle åbenbart, at det er sådan, det skal være. Jeg er ikke nødvendigvis helt enig, men den ser altså meget fed. Den ser meget fed ud, og hvis den kommende Outlander, den ligger så på det her, så bliver det i virkeligheden endnu mere spændende at følge Mitsubishi fremover. Det her er den nye Mazda MX-30, som er Mazdas første elbil, eller det vil sige, de havde i Japan en Mazda 2, som for 10 år siden, eller måske i virkeligheden længere siden, kører de begrænset serie, men det her det er deres første masseproducerede elbil, en SUV, som I kan se er den ret populære. Du kan ikke sparke derfra
for journalister for at komme ned og få det gode billede af den. Så smid nogle dækbilleder på her, så I kan se, hvordan den egentlig ser ud. Den ser fed ud, den ser fed indeni, og så har den de der selvmordsdøre, kalder vi dem. Og de åbner ud hver deres vej, så du skaber et stort åbent rum her, uden B-stolpe. Det kan blive ret velfungerende. Kabinen er super fed. I virkeligheden så er det en bil, som Mazda har store forventninger til. Jeg ved ikke rigtigt, jeg er ikke designet foran. Jeg synes, den ser lidt sådan klumpet ud, måske. Jeg er ikke lige så vild med designer som på Mazda 3. Men du kan tage ned til Mazda og lave en pre-order allerede i dag. Og dybest set må vi bare sige, at det er fedt, at Mazda hopper på bølgen med elbiler. Det lader også til, at udsynet spot bagud, det bliver en anelse begrænset. Og jeg synes også, at udhænget foran er langt. Altså, jeg er ret begejstret for Mazda design, og jeg synes særligt, at den nye Mazda 3 er tæt på valg. Det er den smukkeste bil på markedet overhovedet. Den her ved jeg bare ikke rigtig, om jeg synes, de har ramt særlig vellykket. Ja, jeg ved det godt, jeg skal nok stoppe mig selv med mere Jimny-propaganda, men prøv lige at se her, når man lader DAMD styling give Jimny den helt store pakke, så er der altså noget Brabus G-klasse over den, ikke? Jeg ved ikke, jeg kunne godt, men jeg kunne altid, når det var Jimny. Det hedder også DAMD Little G. Det er altså, det er sgu meget sjovt tænkt. Jeg er ikke lastbiljournalist, jeg har faktisk ikke forstand på lastbiler som sådan, men jeg har altid tænkt sådan der. Det er nogenlunde sådan lastbilernes evolutionære endstation er rent designmæssigt. Jeg synes, lastbiler ser sådan ud de sidste 10-15 år. Men Isuzu, de har andre planer. Og ja, som sagt, jeg har ikke en døjt forstand på det. Men hvis sådan der, det der er fremtiden for lastbiler, så kunne det godt være okay cool at blive trucker, fordi at den kan noget, ikke? Den har noget. Når den er selvkørende eller elektrisk eller hvad den er, jeg aner det ikke. Jeg synes bare visuelt, der er den, der fortjener den de her 40 sekunders video. Det er der ikke nogen tvivl om. Den er for vild, den der. Sådan her kunne fremtidens delivery truck, vores nordlastbil, godt gå ind og se ud. Selvkørende. Så er en masse kasser her, så kører den lige rundt til alle kontorfirmaerne ude i Ballerup og Høje-Tostrup og leverer post på den her måde. Det er meget smukt. Det er virkelig ikke det, der er interessant. Det interessante, det er deres logo heroppe, ikke? Deres slogan. Transporting every happiness. Hvad fan betyder det? Nogen får indtryk af, at de bare kører Google Translate på noget, de synes, det lyder fedt på japansk. Og så bum, så har vi sloganet Transporting every happiness. Godt eksempel på det også er den her over, den her lastbil herovre. Ikke? Det er en UD, og det er hvad det er, men den hedder Questa. Altså Questa, som Quest, som er jo den der, man skal ud på en stor ekspedition. Og så med det der endelse der, ikke? Questa Expeditioneren. Det er uhyre underholdende. Og når man ser i gadebilledet, nogle af de navne, bilerne har også, det er sådan noget. Der findes en Honda Freed, altså en Honda Befriet. Det er bare, det er kanon. Japanerne, de kan noget, både frivilligt og ufrivilligt. Det her er Subaru WRX STI Final Edition. Om det er den endegyldige sidste kapitel i det eventyr, som blev startet i 90'erne med deres imponerende rallybiler. Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg synes som mindes, at der har været Final Editions før. Men den bevarer den blå farve, guldfarvede fælge. Og jeg tager garanter dig for, at den er hård som bræt at køre med på en grusvejl. Får du ikke noget, der står bedre fast. Og så er det lidt sjovt herude i Asien. Det kan godt være, at man i Europa begynder at blive politisk korrekte, at det er slut med damer på biludstillinger. Men Subaru, de giver den gas med deres vanvidsudgave af BRZ'eren her, med fire langbenede japanske modeller, så lidt galskab lever der herude på kanten af stillhed. Efter en dags tid på Tokyo Motor Show er der tid til lige at wrap det op, og kom et tema, så det er klart, selvkørende teknologier og elbiler er helt klart det, som japanerne har travlt med for tiden, og det er jo det travlt, som alle i motorindustrien har travlt med. Men en anden ting, der er påfaldende, det er, at bilproducenterne de er begyndt at se sig selv som mere end bare hardwareproducenter. De er ikke kun dem, der leverer en skal, fire hjul og en drivlinje og så afsted. For i takt med, at forbrændingsmotoren forsvinder,
og bilerne blev elektrificeret, så åbnede det op for, at mange andre producenter pludselig kom ind. Fordi motorteknologien er ligesom det, der har gjort, at bilproducenterne har haft en edge. Og så har de selvfølgelig også noget produktionsteknologisk osv. osv. Men det er som om, de begynder at se sig selv mere som mobilitetsleverandører, end de egentlig er bare nogen, der producerer biler. Og Toyotas stand her er et rigtig, rigtig, rigtig godt eksempel. Fordi herinde, ikke, der holder ikke en eneste gadebil. Har derimod fyldt med visioner om, hvordan fremtidens byer bliver. Der er sådan nogle selvkørende biler. Her for eksempel er der en remote health check. Forestil den her bil, selvkørende, tøffer ud i vildekvarteret, og så kan jeg ligge ned for målet blodtryk og lade lige, uden at der behøver læger og alt muligt andet. Selvkørende og intelligent robotteknologi. Der, robotten står og vinker. Og så vinker sådan der, så vinker den tilbage. Sådan der, den gentager. Og ja, velkommen til Japan, de er meget robotbegejstrede. Men det er simpelthen det, er det, der ligesom er temaet. Det er, at bilproducenterne er ikke længere bare bilproducenter. De er leverandører af mobilitet. Det er det, der synes at være fremtiden for bilindustrien, og det ikke længere bliver bilindustrien, men mobilitetsindustrien. Tak for den gang, og nu skal jeg på hotellet og sove, for det har været en hård dag med en fuld nattevagt i dagslys her på Tokyo Motor Show.